Goddag og velkommen inde på min lille digtside. Lalalala. Jeg vil gerne læse et par af mine digter op for jer. Og det vil jeg, fordi at jeg synes selv, at der er sgu lidt over dem. Jeg kan godt lide mine digte. Jeg synes ikke, der er nogen grund til, at de skal pakkes væk eller sådan noget. Jeg synes, der er en grund til at prøve at formidle den. Og nu har vi mange muligheder for at formidle den. Og YouTube er et af dem, så det vil jeg stolt bruge. Jeg vil læse det første digt. Det hedder Cliché. Og Cliché er det min lidt nyere digte, og jeg synes faktisk, det er ret godt. Der er noget ordspil i det og sådan noget, og det er jeg ret glad for. Nå. At have magten i munden, i håndledet i grunden, synes jeg selv, jeg kan et par ting. Alting, folketing, bare have en mening. En mening om livet, om prosa og patos, om Platon og Nietzsche, uden det bliver kliché. Det synes jeg er godt digt. Jeg kan godt lide det. Jeg synes, det er et fint lille digt, jeg har fået skrevet der. Og bare lige så jeg ved det, så er det er under den lille digtsamling, som hedder Danskere. Så kan I selv tænke over, hvor den passer ind. Danmark, danskere og sådan nogle ting. Jeg kan I selv lige tænke lidt nærmere over det. Nå. Så vil jeg gerne læse et andet digt. Og det her digt, det kan godt være, at jeg kluder lidt rundt i det. Men det er et digt, der hedder Nydanskere. Og grunden til, at jeg nok kluder lidt rundt i det, det er fordi, at der er... Det er et godt digt. Men der er lige nogle sproglige besværligheder. Ja, jeg sad den anden dag og læste i avisen, at folk fra fjern og nær bliver dømt ud fra devisen. Du er kun en brik i livet. Lev du efter direktivet, så kan du nok finde støtte i det velkendte og trygge. Men tør du brænde direktivet, bliver du levende i livet. Du kan opfinde devisen, så dem fra fjern og nær bliver nævnt lidt i avisen. Sådan lidt. Bare lidt hver anden dag. Og der var så også lige plads til sådan lidt improvisation. Det skal der også være plads til. Der skal være plads til det hele. Ja. Nå. Så vil jeg læse, det var også fra danskere, og nu vil jeg læse det sidste fra danskere i den her gang. Det er det, der hedder Den Feje Dansker, fordi jeg synes faktisk, det er et ret sødt digt, i hvert fald. Jeg ved ikke, om det er godt. Jeg synes, det er sødt, og jeg synes, det er sødme. Og ting, der er søde, har en vis værdi. Så dem vil jeg, det vil jeg naturligvis også snakke lidt om. Og det er det, der hedder Den Feje Dansker. Ja. Nær havet, under træet, på marken sidder jeg. Jeg visker blidt i luften. Vinteren er på vej. Du siger, at du mærker det samme, som jeg gør. At vejret har en virkning langt mere, end det bør. Men tror du virkelig på mig, eller er det blot en drøm, at verden stanger tænder og bliver mindre grøn? Jeg bragte noget med i kurven, jeg ville give til dig. Det var en sommerbrise, men blev fej og gik min vej. Hvor kan jeg virkelig plapre om alt og ingenting, men håber du forstår mig, at elske går i ring. Ej, det er sgu også lidt godt, men det er i hvert fald, det er sødt. Det er både godt og sødt. Det er i hvert fald rigtig sødt, synes jeg. Nu skal jeg lige se, jeg mener nemlig, der var en mere, som jeg også lige synes, I skulle have med, inden I gik. Jo, det er der. Og det er fordi, at hvis folk, de har kigget lidt på de digter, der står hernede af, så vil de opdage, at der er to digter, der minder ubegribelig meget om hinanden. Det er det ene, der hedder Rabalder, og så er det der hedder Saligia. Og Rabalder og Saligia er faktisk det samme digt, bare Rabalder er det originale digt, og Saligia er det kraftigt omskrevne digt. Men jeg synes stadigvæk, at Rabalder har en vis værdi. Men det er fordi, at grunden til, at det er omskrevet, det er fordi, at det skulle passe med
med en sang og sådan noget. Og det gør det altså unægteligt lidt svært at skrive, når det, du skal duk. Så derfor vil jeg gerne kunne sige rebeller ud til jer. Bedøm det selv. Jeg ved ikke, hvordan det er. Livets træ står goldt endnu. Foråret gør klar til spring. Og jeg dansede rundt i ring. Til sidst blev alt til ingenting. Du begynder og falder og skriger og kalder. Og vælger at se på verdens rabalder. Lille græs dine enge. Undvig de hvide senge. Døden stak dybt i blandt os. Trak dybe spor af kaos. Du begynder og falder og skriger og kalder. Og vælger at se på verdens rabalder. Kuben den er kold nu. Vinterrønne den kom med sne. De træder uden omhu. De kæmper i min hjerne. Bikinier på stranden. Solens varme giver erektion. Der er kaffe klar på kanden. Mit fix mod efterårets regn. Det kan I selv bedømme. Jeg synes, det har en vis værdi også. Så lige et sidste digt, det er Seligia. Det skal I også lige have med. Fordi at det er så omstrømningen af det. Og den synes jeg kan ekstremt meget i forhold til. I kan også gå ind på YouTube og prøve at se, om I kan finde sangen derinde. Den ligger der et eller andet sted. Så det er sådan en lille Easter egg, eller hvad de hedder. Nej, glem det. Okay. Seligie. Inge blomstrer trygt til trods. Dødens leg med dyb kaos. Verden er i kaos flammer. Skriger og kalder ud og rammer. Seligie jeg har ramt os hårdt. Ser du livet er skudt og sjovt. Goldt står livets træ nu. Klar er foråret i spring. Danset alle rundt i ring. Guitarspil og ingenting. Verden er i kaos flammer. Skriger og kalder ud og rammer. Så lige jeg har ramt os hårdt. Ser du livet er skudt og sjovt. Kubens kulde breder sig. Rundt i kredsløb og i mig. Feje kæmper vinder vej. Hjernebank og tankelej. Det er ikke nemt. Det er alt for hårdt. Saligia, livet er for kort. Verden er i kaos flamme. Skriger kalder ud og rammer. Saligia har ramt os hårdt. Ser du livet er skudt og sjovt. Varmen dunker i mit blod. Fjenders tid at gøre båd. Pigen danser i mit hoved. Erektion som reaktion. Det er ikke nemt. Det er alt for hårdt. Saligi, ja. Nej, det er ikke nemt, det er alt for hårdt. Saligi, ja. Vi giver, hvad vi har for at tage. Bortset fra, at jeg lavede en fejl af det sidste år. Det var også et hyggeligt dæk, synes jeg. Nå, jeg vil slutte herfra, og det kan være, der kommer nogle flere på et tidspunkt. Men det må vi jo kigge på. Bye bye!